Han er 73 år gammel, bor i dag i Hornbæk og har viet sit liv til handicapidrætten. Han har været formand for Parasport Danmark siden 1980, samt været aktiv i den internationale handicapidrætsverden, både som sportsmand og som idrætspolitiker. Her har han siddet i den internationale paralympiske komité og været vicepræsident i International Wheelchair and Amputee Sports Federation. Og det er for et livs arbejde, at han nu er blevet tildelt den paralympiske bevægelses højeste udmærkelse i form af den paralympiske orden. Han fik polio som barn og har selv deltaget 3 gange ved de paralympiske lege. Og så blev han ridder af Dannebrog tilbage i 2005. Denne uges profil er Carl Wilhelm Nielsen. Jeg vil gerne starte ud med at spørge, hvem er du? Hvem er jeg? Jamen, jeg er den, der sidder lige over foran dig. Jeg hedder Carl Wilhelm Nielsen, og jeg er formand for Parasport Danmark, og har været engageret i handicapidræt i måske en menneskealder. Du har været formand for Parasport Danmark siden 1980. Hvad er Parasport Danmark? Parasport Danmark, det er en slags paraplyorganisation for handicapidræt. Nu kalder vi det parasport. Det er et mere moderne udtryk. En paraplyorganisation, der dækker alle handicapgrupper. Synshandicappede, bevægelseshandicappede, udviklingshemmede osv. Og så har vi omkring 35 idrætsgrene på programmet. Så det er et kompleks organisation, men vi forsøger at holde det sammen i en organisation. Du har også været aktiv i den internationale handicapverden, altså idrætsverden. Ja. Hvorfor har du viet dit liv til handicapidrætten? Ja, men det er jo nok sådan helt fra start af sådan en lidt egoistisk tilgang, forstået på den måde, at jeg synes, der skulle gøres noget mere. Jeg var interesseret i idræt, jeg var aktiv i idræt, og jeg synes, det kunne gøres bedre. Og nogle gange så er det nødvendigt, at man selv tager fat. Og det blev så til et engagement, der strakte sig over ganske mange år. Så det er sådan set baggrund. Det er baggrund. Man kan også se det. Parasport Danmark, det er jo bedre, det hedder Dansk Handicap Idrætsforbund, ikke? Fordi hvis du går ud i verden, jamen så spørger folk, hvad er Dansk Handicap Idrætsforbund? Så parasport er jo bedre. Det er mere mundret, og det viser, at det er et rigtig godt nyt navn, og det er et begreb, der også bliver markedsført internationalt. Så det smitter jo også lidt af på lille Danmark. Du har blandt andet siddet i den internationale paraolympiske komité. Hvordan har handicappen udviklet sig? Eller idrætten udviklet sig sådan? Jamen, den paralympiske komité blev jo etableret, jeg tror, det var i 1989. Og det var så et forsøg på, eller det blev en samling på al handicapidræt, som tidligere var delt op i. Internationalt var delt op i en 4-5-6 organisationer. Og det var upraktisk på mange måder. Specielt når man skulle lave de store arrangementer, de paralympiske lege. Og så fik man lavet den paralympiske internationale paralympiske komité. Og der var jeg sådan set også med i at etablere den i sin tid. Og det var sådan en konsekvens af alt det andet, at så skal der laves en bestyrelse, og så prøver man at se, om man kan få foden indenfor der. Både for at få lidt indflydelse, men også for at blive klogere til det arbejde, vi laver i Danmark. Altså, hvordan har handicapidrætten så udviklet sig, synes du? Jamen, det er jo... Altså, min start på handicapidræt ligger jo helt tilbage i midten af 1960. Og fra den gang til nu, der har det jo sådan set bare været en udvikling, der er gået opad og til at blive mere og mere anerkendt på alle niveauer inden for dansk idræt. Og det har sådan set også været en af mine målsætninger, at handicapidrætten skulle både accepteres og forstås andre steder end i vores egen lille kreds. Du er også formand for Special Olympic i Danmark. Jamen, det er jo... Special Olympic er jo en
er jo i Danmark er en del af Parasport Danmark. Og vi har fundet, at det er fornuftigt at forsøge at have det samlet også under samme bestyrelse. Så når man er formand for Parasport Danmark, så er man også automatisk formand for Special Olympic Danmark. Hvorfor er det så vigtigt med handicapidræt? Jamen, idræt er jo en stor aktivitet i det danske samfund og også mange andre steder i verden. Og jeg synes, det er vigtigt, at personer med et handicap har den samme mulighed for den fritidsbeskæftigelse, som idræt er. Det er jo ikke bare en fritidsbeskæftigelse, det er også en måde at være sammen med andre mennesker på. Og det tror jeg er ganske vigtigt. Du har selv deltaget 3 gange ved de paralympiske lege og vundet bronze i bordtennis for hold. Ja. Hvordan var den oplevelse? Jamen, det er altid sjovere at vinde end at tabe. Så det er jo rart. Det var en god oplevelse. Men jeg skal nu ikke gøre den præstation større, end den rent faktisk er, fordi som det er nævnt, så var det en i hold turnering. Og der var jeg så sammen med en anden spiller, der er 2 til bordtennishold, og jeg kan roligt sige, at det var den anden spiller, der trak læsset. Det var ham, der var den rigtig dygtige. Jeg var sådan nærmest fyldt på holdet, så den medalje vil jeg mere tilskrive min makker. Ej, du må jo også tilskrive dig selv, den jo, ikke? For det har været en stor præstation. Jo, jeg tager den da også pænt til mig, men jeg husker, hvor god min makker han var. Du er netop blevet tildelt den paralympiske orden for din store indsats for handicapidrætten, både nationalt og internationalt. Hvad betyder det for dig at blive hædret for dit arbejde gennem et helt liv? Ja, det ved jeg sådan ikke rigtig, hvor meget det betyder, men det er jo et klap på skulderen, som man selvfølgelig også tager med. Men altså, det er jo... Det siges jo at være en medalje, man får, fordi man har gjort en stor indsats gennem mange, mange år. Og i og med, at det indsatsen er fordelt over så mange år, så er det jo ikke noget, man tænker over i det daglige. Men pludselig var der nogen, der indstillede mig, og så siger man selvfølgelig ja tak, når muligheden er der. Så det var da både flot og festligt. Men det er da ikke en medalje, jeg går med hver dag. I 2005 blev du ridder af Dannebrog. Hvordan adskiller den paralympiske orden sig fra det at blive slået til ridder? Jamen, det er vel 2 ting, man ikke rigtig kan sammenligne. Altså, ridder af Dannebrog, det er igen noget, der er nogle andre, der indstiller en til. Og det kom meget overraskende for mig, forstået på den måde, at vi har en protektor i Parasport Danmark, prinsesse Benedikte. Og en gang imellem har vi et møde med hende, hvor vi sådan taler lidt om, hvordan det går, og hvad vi måske kan gøre fremadrettet i fællesskab. Og så var vi til et sådan møde, som jeg troede skulle handle om noget helt andet. Og det viste sig så, at prinsesse Benedikte, hun tog frem af, jeg vil ikke sige af skuffen, men hun tog Dannebrogsordenen frem og sagde, hun havde en fornøjelse ved at overrække den til mig. Og der blev jeg sådan lidt mundlam. Det vil sige. Så det var specielt. Det vil sige, du blev både mundlam og lidt rørt, ikke? Over jo, det kan man godt sige. Det var en stor orden, få. Ja, det var specielt. Du fik polio som barn og er fortsat aktiv i Polioforeningen som formand for kredsen i Nordsjælland. Hvilke vilkår er der for handicappede i Danmark sammenlignet med udlandet? Altså, sammenlignet med udlandet, så er det jo en svær sammenligning, for udlandet er jo meget forskelligt, ikke? Altså, hvis man skulle sammenligne med noget i Afrika, så er der en kolossal forskel. Skulle man sammenligne det med Tyskland eller Sverige, så er forskellen måske ikke så stor. Men der er forskel på forskellige måder. Som handicap i Danmark, så er der gode muligheder for at få assistance og hjælp og blive kompenseret for sit handicap. Men det er jo ikke det samme som, at
det bare går sådan i smør. Det gør det jo ikke mange gange, skal der kæmpes lidt for sagen, også i Danmark. Til april fratræder du som formand for Parasport Danmark. Hvordan ser fremtiden ud så for handicapidrætten, både nationalt og internationalt, vil du tro? Jamen, jeg fratræder ikke formandsposten, fordi jeg tror på, at nu bryder det sammen lige om lidt, eller det går kun nedad. Jeg tror på fortsat god udvikling for Parasport Danmark. Der er lagt mange spor, som inden for de næste ikke så mange år skal realiseres. Blandt andet vil Danmarks Idrætsforbund jo overtage operatøransvaret for de paralympiske lege. Det vil sige, at det er Danmarks Idrætsforbund, der udtager det danske hold til de paralympiske lege i 2020. Og det er også dem, der står for holdet i Tokyo i 2020. Og det ser vi frem til. Det bliver rigtig godt. Og det er sådan et eksempel på, at der er mange spændende udviklingsmuligheder i parasporten i Danmark de næste mange år. Og her til sidst, hvordan ser fremtiden ud for dig? Ja, men altså de første par år efter jeg fratræder som formand, så har jeg lavet en aftale med den nye bestyrelse om, at de kan spørge mig, hvis de har brug for lidt assistance. Og det glæder jeg mig også lidt til at kunne være rådgiver på sidelinjen. Men ellers skal jeg skal nok finde forskellige ting og kaste mig over. Jeg sidder jo i Handicaprådet i Helsingør, og jeg sidder som formand i Polioforeningen i Nordsjælland. Og er lidt engageret i politik. Så der er mange ting, jeg kan forholde mig til. Jamen, jeg vil sige tusind tak, Carl Wilhelm. Det var hyggeligt at få lidt at vide. Velkommen. Parasport Danmark og sådan lidt. I velkommen. Det er godt. Tak.